Denne støvle fra Grisport er en af vores mest solgte vinterstøvler. Den har en Vibram ydersål, som er en af de bedste såler på markedet. Den har en PU mellemsål, som bevarer stødeabsorberingen i hele støvlens levetid. Hele overdelen er lavet af fuldnarvet læder, som gør den slidstærk. En TPU slidnæse, så støvlen kan tåle knælæggende arbejde. Den har membran, som gør støvlen vandtæt, så du undgår våde fødder. Og den er borelukkende, så du kommer nemt ind og ud af dine støvler, som spænder ens hver gang du samler på.